Jeg fik en chok! Er den død? Ja, det er. Hop ud af kanoen. Nej! Jamen, han er lige bag ved, Holger. Ja! Kan du danse, så jeg kan komme ind til? Jeg vil svømme i fucking modstrøm. Holger sommer. Jeg kan ikke. Hvad sker der? Hvad fanden foregår der? Der er en skyder. Hvad fanden sker der? Det er dig, der skyder. Der er skyder. Hvor fanden er I her? Vi var ude at sejle, så hørte vi nogle skud op. Det er for den slange, den ligger fra det her. Nå, jeg tager den med. Hvad er det? Så, ja. Nej, Robert! Jeg vil godt indrømme, at du har lidt en blød numse, så du burde nok gå lidt mere til fitness. Ja. Hvad gør vi med sådan nogle kriminelle svin som Gunther? Ja. Hvad de gør, vi gør med ham? Ja, hvad gør vi med sådan nogle? Men man kan jo sige, at han har jo hjulpet noget. Jeg er jo ikke så meget i sagen, så jeg ved ikke, hvad tænker du på? Altså, lad os nu antage, at Gunther han har været et rigtig møgsvin over dig lige nu. Hvad har du så tænkt at gøre ved ham lige, når han ligger der? Så har jeg sparket til ham. Det synes jeg, du skal prøve det. Skal jeg sparke til ham nu? Ja, prøv lige at gøre det. Ja. Pissegodt. Nå, det er London. Vi har besluttet os for, at de er klar til at blive deputy. James. Kan du huske, at jeg har været en slem dreng i dag? Jeg bliver nødt til at være en slem dreng igen. James, stop hesten. Stop hesten, James. Ingen dumme bevægelser, James. Kom af hesten, James. Hvorfor er du sådan der? Fordi, James, jeg kan ikke tilgive dig for det, du har gjort. Det bringer mig tilbage til mit spørgsmål. Hvad er det for et arbejde? Det er, hvor jeg sorterer søm. Kan man sige, så skal Sofus ønske sig en ny ven. Hvorfor det? Nej! Jeg kan ikke svømme! Så må du lære det. Nej! Wow. Hold da op. Audi. Okay. Hvor fanden blev han af? Hej, Morgan! Det var måske ikke, Morgan. Nej, det er det ikke. Det er Jolene. Nej, det var fandme tæt på. Ej, det er jeg ked af, jeg så gav mit skør. Det kan ske. Nej, det er kraftedeme fint. Wow. Jeg skulle ikke have sagt, at de skulle råbe, før vi sad i kanoen. Nej, hvad? Slår vi hinanden, eller hvad sker der? Nej, det er sådan. Skubber på kæft, de to, altså. Jeg ved, så sker banker hovederne sammen, hvad er det, der sker? Jeg er med på sommer. Skubber lidt. Nej! Jeg missede. Hvad mener du, at du missede den? Det kunne du. Ej, den løber ikke ud over godt. Vi ved den fucking Pumba, mand. Hjælp mig! Hvad er der? Hjælp!
Tak. Det var lige Holger. Hold da op. Jeg tager bare brillerne uden på. Hvorfor går jeg fremad? Hvad sker der? Ej, ikke gå ind i mig. Nu ser du kan bakke ind i hans hest. Nå. Det der skulle du så. Hvad sker? Hvad sker der? Halløj! Altså, ja. Lukas for... Nu virker den. Og det var bedre. Det var ligesom, jeg kan slappe lidt af. Nej! Desuden tror jeg faktisk, du har reddet på Peanut. Så. Ja. Er der nogen? Nej. Så tænkte vi, at det her det må næsten være hans sidste offer. Eller en af hans sidste offer i hvert fald. Det er for satan. Det er skovens vogter, det her. Hvad så lige? Nå, shit! Åh, for satan! Det er Arthur. Satan. Arthur, for satan, du gav mig. Jeg tror, du gav lovmand et hjertestop. Ja, undskyld. I spurgte mig om Så hold din kæft! I spurgte mig om spørgsmål, Omar. Gå og sæt dig igen. Hvad kommer vi snart ud for? Kan du ikke lige komme med ind en gang? Stikker af. Stikker kraften af. If you can't do the time, don't do the crime. Stikker kraften af. Sig det til din lovmand. Det må sige. Det var trods alt ham, der startede med at skyde. Ja, stikker kraften af, Røgne. Er det ikke det? Ja, hvem siger noget? John? Ja. Den der shotgun, vi skulle have tjekket. Hvem er den? Den ligger i et hus over i skoven derovre. Den får væk fra den nu. Okay.